Og vi byder velkommen til denne udsendelse om Martinus Kosmologi med titlen Den åndelige verden. Og her i studiet, ja, der har vi som sædvanlig Per Brugs Jensen, forfatteren, foredragsholderen og skribenten. Når jeg siger skribent, så er det fordi, du også er begyndt at skrive lidt artikler i ny og næ. Er det ikke rigtigt? I ny og næ? Ja. Det er ikke nyt aspekt. Men ikke nyt aspekt, men i kosmologisk information. Ja. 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 Vi skal igennem en spændende udsendelse her, der handler om den åndelige verden. Og det er jo et emne, som er utrolig interessant for rigtig mange mennesker, og hvor der jo findes utrolig mange forskellige indfaldsvinkler til netop den åndelige verden og dens opbygning. En af dem er jo selvfølgelig spiritismen, som vel nok var den, der startede den overmodede interesse for den åndelige verden, livet efter døden, kontakt med afdøde, for senere derefter at gå over til, hvad skal vi sige, mere spekulative interesseområder omkring, hvordan der er den åndelige verden. Ja, der finder vi de sædvanlige filosofier. Her blandt jo altså Martinus kosmologi, hvor Martinus ved hjælp af sin intuition har prøvet at påvise over for os nogle af de principper, som den åndelige verden er bygget op over. Men den åndelige verden har jo også noget med død at gøre. Og jeg synes, vi skal starte med at dø, inden vi går over i den åndelige verden. Vil det ikke være sådan meget logisk egentlig? Jo, det er jo i hvert fald en klassisk indgang til den åndelige verden. Men inden jeg fortæller mig det, så vil jeg godt lige dementere, at Martinus skulle repræsentere en spekulativ holdning til den åndelige verden. Okay, ja. Det er jo ikke tilfældet. Nej, en analytisk, intuitiv. Det, der er tale om, det er han jo med en kombination af netop klarvoyance og intuition har set den åndelige verden, som den er, og skjuler sig bag den fysiske verden. Så det er nærmest en rejsebeskrivelse, kan man sige, end det er noget, han har spekuleret sig til. Og det synes jeg er ret vigtigt. Ja, spekulation er jo normalt kun en forestilling. Netop. Ja. Netop. Og her er det jo en virkelig rejse. Det er jo noget, det er jo erfaringer, der er gjort, som der gives videre. I modsætning til spekulationen, hvor det er noget, man tænker sig til muligheden af, at det kunne være sådan og sådan. Og netop det er jo meget essentielt i Martinus' værker i det hele taget, at han er den oplevende. Netop. Og at det er oplevelserne, han giver videre til os. Netop, ja. Og der må jo så til gengæld tilføje, at han har jo så omvendt meget advaret mod, at man så bare blindt giver sig til at tro på, hvad han siger. Men hvorimod han jo opfordrer til, at man tager det op, man kan bruge hans arbejde, og så går ud og se, om livet bekræfter eller afkræfter, hvad han har udtalt. Og der er det jo blandt andet interessant, at sådan en ting som, at jordkloden skulle være et levende væsen, det er jo en ting, han udtalte allerede i 32, da første bind af hovedværket Livets Bog udkom. Og det har man jo ikke rigtig været i stand til at kontrollere, og nogen har jo sagt, ja, det kan han jo sagtens komme og påstå, for det vil man jo aldrig kunne komme frem til at kontrollere. Men netop gennem Gaia-hypotesen i dag kan man jo begynde at se udtryk for, at det kan man ikke, desto mindre alligevel. Det gælder også spørgsmålet om reinkarnation. Der er jo også en vældig forskning i gang om det. Og sådan vil det ene forskningsområde efter det andet, mener jeg, efterhånden kunne blive taget op på en sådan måde, at det vil belyse hans arbejde og kaste lys over, hvorvidt det er holdbart eller ej. Og indtil videre, så mener jeg, at de ting, der kommer frem, de bekræfter, at det er holdbart, at han faktisk har set rigtigt. Og det må jo give interesse for det, som man endnu ikke er nået frem til, men som ikke desto mindre også er med i hans arbejde, og herunder en beskrivelse af den åndelige verden. Hvor indgangen til den åndelige verden jo i hvert fald klassisk er det, at man dør fra den fysiske verden. Nu er den åndelige verden jo ikke til for, at man skal kunne overleve den fysiske død. Den er der bare, og er selvtilstrækkelig, forstået på den måde, at den er jo bostedet for væsener, der er så langt fremme i udviklingen, at de slet ikke har brug for at opholde sig i den fysiske verden. Den er jo en slags skole i dette at lære de spilleregler at kende, som gælder i den åndelige verden, og som må overholdes for, at livet i den åndelige verden kan forme sig som den harmoniske tilværelse, det er tænkt fra ophavets side, og det er guddommen. Så du taler nu om de faste indbyggere, kan jeg forstå? De faste indbyggere, ja. De er jo Guds repræsentanter for den åndelige verden. Og den åndelige verden er jo Guds bevidsthed, Guds primære bevidsthed. Den må vi lige... Den kommer vi jo tilbage til en senere udsendelse. Men altså, ligesom mennesket har en tankeverden, så har Gud også en tankeverden, bevidsthedsverden. Og det er denne bevidsthedsverden, vi opholder os i, og som vi oplever som en åndelig verden. Og det er dels forklaringen på, at den åndelige verden på det plan er en
harmonisk verden. Og det er samtidig forklaringen på, at Martinus jo om døden siger, at det er Guds allerstørste og lykkeligste overraskelse til mennesket. Underforstået, at det, der venter mennesket at opleve i den åndelige verden, det er så vidunderligt og fantastisk, at og hvis fantasien er logisk, så har han ingen som helst mulighed for at overdrive det eller overgå det. Og det kan man da så forløbig sige om den åndelige verden. Altså det er sådan sagt bare betegnelse. At det er så fantastisk, ja. Så at hvis man overhovedet med logisk fantasi kunne finde på noget, der var mere af, eller det var mere omvæltende, helt mere fantastisk, så ville det sikkert være rigtigt. Ja, det er så ikke overgå fantasien. Det, at den åndelige verden er en tiltrækkende faktor for os, ja, det kan jeg stadigvæk vende tilbage til, at det har noget med spiritismen at gøre. Fordi spiritismen har nedlagt en særlig rod i skal vi sige, mange åndelige mennesker, åndelige interesserede menneskers forestilling. I det, at spiritisterne jo mere eller mindre har gjort den åndelige verden til den egentlige verden, og den fysiske her til noget, der bare skal skynde sig at overstås, på bedst mulig måde, på behageligst mulig måde, sådan så man kan skynde sig at komme hen der, hvor det virkelig handler om at leve, nemlig i den åndelige verden. Og det er der jo et græn af sandhed i på en dybere aspekt, set ud fra Martinus kosmologi. Ikke? Det er der jo, men med den tilføjelse, at den fysiske verden, den byder også på eksistensvilkår af en art, som i det øjeblik, de bliver udnyttet til fulde, bevirker, at mennesket vil komme til at leve en tilværelse, der i et langt stykke tid til fulde tåler sammenligning med det, der er mulighed for i den åndelige verden, i hvert fald i visse områder af den åndelige verden. For det er jo meningen med menneskets udvikling, den udvikling, som mennesket er inde i, det er jo meningen med denne udvikling at føre mennesket frem til en sådan åndelig, moralsk og intellektuel overlegenhed og suveræn tilstand, at det er i stand til at befordre et liv eller udfolde et liv i den fysiske verden, der er så fuldstændig i overensstemmelse med livets love, at den tilværelse, menneske kan få, giver et oplevelsesindhold, der principielt tåler sammenligning med det, der kan lade sig gøre i den åndelige verden. Men altså bare på den fysiske verdens betingelser, og det er meget svære betingelser. Og man kan sige, at det er sådan set i denne fysiske verden, det at praktisere en helt igennem ideel tilværelse i den fysiske verden, at mennesket består sin svende- og mesterprøve på en sådan måde, at det viser, at det er kvalificeret til at tage ophold permanent i den åndelige verden. For det stiller store krav til åndelig virksomhed. Og så længe man ikke behersker den fysiske verden, som er kravlegården, om jeg så må sige, så er man ikke moden, åndeligt moden til at kunne tåle et længere ophold i den åndelige verden. Så vil man løbe træt der, eller på en anden måde blive underlegen i forhold til de krav, der stilles. Men i det øjeblik, man behersker den fysiske verden så suverænt, at man kan føre en helt igennem ideel tilværelse der, så er man moden til at tage det næste skridt. Og på den måde kan man sige, på den ene side har spiritisterne ret i, at den fysiske verden skal overstås, fordi den er ikke noget mål i sig selv, heller ikke med hensyn til den ideelle tilstand. Det er bare det, at man viser, at man har taget sin eksamen. Men den byder ikke desto mindre på så vidunderlige oplevelsesmuligheder, at der er grund til at dvæle ved dem så meget, som man har interesse i, når man når frem til dem. Og det vil så vise, at når man først oplever disse muligheder, så har man ikke det samme hastværk med at forlade den fysiske verden, som det er tilfældet, så længe man ikke har fået øje på disse muligheder. Og det antyder jo allerede folks at gå op i kunst og videnskab og sådan noget. Det antyder det jo allerede i dag. Ja, for vi er jo begyndt at få øje på den åndelige verden her på jorden. Det er jo nemlig det. I stigende grad er mennesket jo andet og mere end bare et konsumentdyr. Ikke? Efterhånden så det får åndelige interesser på forskellige områder. Så er det jo netop karakteristisk, at det er i forhold til mennesker, der ikke har fået sådan åndelige interesser, og som ikke ved, hvad pokker de skal bruge deres tid til, hvis ikke de kan blive beskæftiget i et eller andet arbejde eller noget andet lignende. Mennesker, der har undfanget sådan interesser, jamen det eneste, de virkelig er i nød med, det er jo tid. Det er jo tid til at dyrke disse interesser. De kan ikke få tid nok til det. Og dermed røber det sig allerede, at i det øjeblik, man bliver åndeligt bevidst, selv i den fysiske verden, så er den også ved at opholde sig i. Og nu skal vi så passe på ikke at falde i den fælde, som mange åndeligt interesserede falder i, nemlig den at opfatte åndeligt arbejde. Altid som at tale om åndelige ting, eller sidde over det ene hjørne og meditere eller noget. Men du nævnte jo begreber som kunst, videnskab Jamen kunst og videnskab. Martinus fremstiller jo kunst og videnskab som ting, der baner vej for menneskets udvikling på den ene side, og som på den anden side udtrykker det trin i udviklingen, mennesket har nået, og som under alle omstændigheder er en beskæftigelse med det højeste og det ædleste i mennesket selv, nemlig guddomsgnisten i mennesket.
kunst og videnskab, det er jo en projektion, altså en udfoldelse af det højeste i mennesket selv. Og i virkeligheden så er det to tangenter på et større instrument, nemlig livskunstens klaver, kan man sige. Det, som vi kender som kunstens mange former og videnskabens mange discipliner, det er i virkeligheden tangenter på et livskunstens klaviatur. Forstået på den måde, at den måde, man dyrker kunst på og videnskab på i de forskellige discipliner, vil indgå i en anden og højere kunstform, nemlig det at gøre selve livsudfoldelsen til et kunstværk, der rettes både de mennesker, man er sammen med, til enhver tid. Og der vil det jo vise sig, at efterhånden, som man dyrker livskunst, så bliver det mere og mere aktuelt også at interessere sig for det, vi i øjeblikket kender som de forskellige kunstarter og kunstformer. For de indgår jo som de virkemidler, man griber til at udnytte i sin udfoldelse af livskunst. Og formålet med det hele, det er jo i stigende grad at kærtegne næsten, at udfolde næstekærlighed over for næsten. At demonstrere, at man kommer hinanden ved, at man har brug for hinanden til at opleve livet igennem og med og ved hjælp af. Eksamen, som skulle bestås, det var jo altså det at leve her på kloden. At udvikle evner og talenter til overhovedet at etablere åndelige evner. Det blev vi så afbrudt af en gang imellem. Når vi, døden, ja. Ja, når vi dør. Og der siger man synes jo om døden, jamen den er et nødvendigt led i den udviklingsproces mennesket. Det er en formildende omstændighed ved den udviklingsproces mennesket befinder sig i. Forstået på den måde, at når mennesket er ufærdigt, så løber det uundgåeligt ind i en masse problemer, fordi det spiller sit spil forkert og kommer frem til nogle resultater, som er mere eller mindre pinagtige for det. Og så er det i virkeligheden en udfrielse. Det er det samme, at klokken den ringer til frikvarteret, når døden den indtræder. Fordi den verden, mennesket træder ind i, det er jo så netop den åndelige verden, Guds primære bevidsthed. Og selv mennesket ikke er nået frem til, at det kan opholde sig permanent der, så kan det dog opholde sig der som turist et stykke tid. Og fordel i alle de forskellige ting og muligheder, som den åndelige verden har at byde på, det kan det blive præsenteret for på forskellige måder. Og under omstændigheder på en sådan måde, at det viser sig at være en bekræftelse på det, Martinus siger om døden, at det er Guds største og skønste overraskelse til mennesket. Og det er jo simpelthen fordi den åndelige verden ses som Guds bevidsthed, og dermed Guds tanke, følelses, idéverden osv., jo er et landskab med så eventyrlige oplevelsesmuligheder, at det kan den fysiske verden ikke leve op til. Og slet ikke nu, hvor mennesket ikke har kunnet præge den ud fra en højere bevidsthed. Når nu man befinder sig her i den fysiske verden, i den tunge materie, og ikke har mulighed for ligesom at etablere forbindelse med de landskaber, som lige umiddelbart, så har Martinus jo ligesom givet udtryk for, at dette at dø, det må gå hen og blive en anden form for begivenhed, end det har været før. Jeg tænker her på den måde, man skulle håndtere døden på. Altså, hvordan at man skulle opfatte det at dø, og begravelsesformen, den tyngde, der normalt findes i selvisk egoistiske, ja, hvad skal vi kalde det, nedgjort tankematerie, for det er det jo i virkeligheden, det man synker virkelig helt ned i et stort sort hul af tænker på det tragiske, ja, det savnet og så videre. Det her gjorde Martinus jo selvfølgelig ud fra den livsholdning, han selv havde, men det gør han jo også selv noget ud af, egentlig ved sin egen begravelse, hvis man kan sige de ting, han ligesom havde sagt, at det skulle være en glædesfest, ikke? Han er jo fortaler for det synspunkt, at man skal betragte døden som noget, der er til fordel for væsenet. Men han var jo ikke blind for, at døden jo meget ofte kommer i en form og på måde og rammer ind i familieliv og så videre på måder, som i højere grad er ensbetydende med tung skæbne, end det er en glædesbegivenhed. Det er han jo ikke blind for. Selvfølgelig er han ikke det. Han, der er absolut ikke tale om, at han flørter med døden, eller han forskynder døden, eller romantiserer den, eller noget som helst i den retning. Han gør bare opmærksom på, at der er i hvert fald under alle omstændigheder det formidlende ved døden, at den er ikke et ophør af livet. Den er ikke en afslutning på livet, men den er sådan set en fødsel ind til en åndelig verden, som byder på nogle oplevelsesmuligheder, der overgår den fysiske verden, som er ensbetydende med, at mennesket også har en fremtid for sig efter døden,
og kobler man så samtidig reinkarnationstanken på, så er det ovenikøbet sådan, at efter dette ophold har stået på et stykke tid, så kan man blive født tilbage til den fysiske verden, som vi jo i øjeblikket synes, det er så vigtigt at være i. Det er jo den bedste af alle verdener, opfatter vi den. Den kan man altså ovenikøbet blive født tilbage til, og så kan man så genoptage den udvikling og den træning og undervisning, som i virkeligheden er formålet med det fysiske liv. Det er så viseligt indrettet, at man på den måde, som det hele foregår på, så vender man tilbage til den fysiske verden på nogle betingelser og nogle forhold osv., som i det øjeblik, de folder sig ud gennem fosterstadiet, barndommen osv., så vil det vise, at man bliver født frem til at knytte tråden an til der, hvor man slap den i dødsøjeblikket i det tidligere liv. Martinus har nogle lidt særprægede begravelsesidéer. Jeg ved ikke helt specielt, hvad du tænker på. Ja, altså særpræget forstået på den måde, at netop det, som vi nu har talt om, at livsprocesserne er overalt og ses af det intuitive overblik som værende livsprocesser i mikrokosmos og cellestrukturer og liv overalt, ja, så er det også ens betydende med Martinus' opfattelse af selve det afsjælede legeme og begravelsesformen, ligesom giver sig udtryk i noget helt nyt. Så han er jo talsmand for det synspunkt, at efter at døden er indtruffet, så er det jo godt nok rigtigt, at mennesket, der har benyttet denne organisme, det har jo forladt den, og i denne forstand er organismen et lig. Men som vi var inde på det med brostenen før, altså i dette lig er der jo en masse levende væsener på et mikrokosmisk niveau, som stadigvæk har en vis tilværelse i det afsjælede legeme, og vil kunne have det i rimelig lang tid. Og der går han jo ind for, at man som et udtryk for udfoldelse af humanitet over for disse væsener, tager visse hensyn til dem, og det vil sige hensyn, som er rettet mod det afsjælede legeme. Og for at gøre det meget kort, så anbefaler han jo en fremgangsmåde, hvor det afsjælede legeme får lejlighed til at tørre ud, sådan at det undgår at komme ind i en forrådnelsesproces, men hvorimod der sker en langsom udtørring af det, sådan at det gradvist vender tilbage til et mineralsk stadium. Og når det stadium er nået, så anbefaler han, at resterne af organismen føres tilbage i naturens kredsløb. Og han skildrer jo i den bog, hvor han er inde på disse tanker, der skildrer han jo, hvordan han forudser, at man i fremtiden vil bygge vældige mausolæer på øde steder, hvor det ikke forstyrrer landbrug eller hvad andet, man kunne bruge disse steder til. De vil være naturligt egnet til at bygge sådan en vældig mausolæer, hvor man så opbevarer disse afsjælede organismer i den tid, der skal til, at de kan sådan tørre ud. Nemlig som et hensyn, der rettes mod mikrokosmos. Og det er jo selvfølgelig en helt ny tanke. Og det vil så sige, at han ser ikke på den form for begravelse, som har været gældende indtil ligbrændingen begyndte, og slet ikke ligbrændingen, at det anser han ikke for ideelle bisættelsesmetoder, hvorimod netop den udtørringsproces i højere grad er udtryk for en human holdning overfor på mikrovæsenerne i afsjælen. Og netop det skiller ham jo lidt ud fra andre filosofiske og åndelige retninger i det hele taget. Ja. Fordi at man jo overalt hører om ligbrændingen. Ja. Og man kan jo selvfølgelig godt forstå, at i Hindustan, der er 32 grader og en luftfugtighed på 110. Ja, ja. Altså, de har jo ikke andre muligheder. Nej, overhovedet. Nej. Og i den sammenhæng, der er det jo sådan... Altså ikke med den sociale standard, de har. Nej, men man kan så sige, at der har virkelig... Han adskiller sig virkelig alvorligt fra alle andre, der, og han fremkommer faktisk med noget ret nyt her, det må man nok sige. Ja. Havde du indtryk af, at han, altså, hvor meget vægt lagde han på det? Jo, men altså, han lagde jo ikke anden vægt på det, end han gjorde med alt muligt andet. At det var noget, han dels anbefalede, eller retter sig, jeg vil hellere sige det på den måde. Han forudså, hvilke trin den menneskelige udvikling ville passere igennem i fremtiden. Og på det grundlag kunne han allerede nu anbefale, at man begyndte at interessere sig for de og de ting på den og den måde. Således også med hensyn til vegetarisme. Altså det har vi også været inde på i tidligere udsendelser. Han forudså jo, at mennesket ville nå frem til et stadium, hvor det lever af finere og finere vegetabilier, til sidst udelukkende af frugt, ja, en år til sidst udelukkende ved lufternæring. Og på det grundlag kunne han allerede nu anbefale, at man begyndte at interessere sig for en ernæringsreform, hvor man først og fremmest tager afstand fra det at spise kød og andre med animalske produkter, men i højere grad retter opmærksomhed mod planteriget som helhed. Og så på det grundlag bringer sig i overensstemmelse med den udvikling, der under alle omstændigheder vil foregå, hvor enten man i øjeblikket er med den eller mod den. Og det var også tilfældet med bisættelsesspørgsmålet og en række andre ting. Ja, for at dø skulle man i de åndelige verdener, men som du også sagde,
Det er jo, han stillede ikke ligefrem døden i et romantisk gær. Men... Absolut ikke, fordi han erkendte jo selvfølgelig, at i masser af tilfælde kommer døden uvelkomment. Og ofte gælder det jo netop det gamle ord, at efter sorgen kommer savnet. Og det er jo tilfældet i alle de situationer, hvor der er nogen, der efterlades, og for hvem den afdøde har spillet en vigtig rolle. Det vil man jo aldrig kunne forbigå. Den eneste forvildende omstændighed, det er jo altså, at døden er ikke en afslutning, hverken på den afdødes liv som sådan, eller på fremtidig mulighed for igen at ses og komme i et samliv eller samkøn med hinanden. Og så til selve ferieopholdet. Ja. Hvis man nu skulle starte et sted, så må man jo stille sig selv spørgsmålet. Vi har jo i denne her vandbærens tidsalder, som vi mere eller mindre er ved at komme ind i, der har vi jo en fantastisk interesse for døden, hvilket i sig selv øvrigt astrologisk ligger. Man gennemgår ligesom dødens proces i sin tanke og oplevelse. Og der er en mægtig interesse for døden, dødsprocesser i det hele taget, dødsmåder og dødshjælp og en masse ting og sager. Det fører så en hen til at stille spørgsmålet, hvordan døden egentlig er, hvis man ser den med intuitionens øjne. En proces, hvor man glider ind i nogle helt nye åndelige legemer, med nogle helt nye åndelige oplevelser. Men man slæver faktisk lidt af sig selv med, gør man ikke? Sådan som Martinus fremstiller det, gør man i hvert fald. Men jeg må jo så sige, at hvis man lægger vægt, fordi det er jo rigtigt, hvad du siger, men der er en stor interesse for døden. Det har det jo altid været, men altså nu har man så været i stand til at angribe problemet på en lidt anden måde, end måske tidligere. I det, der jo foregår en efterhånden betydelig forskning omkring selve dødsprocessen, og herunder også en meget betydelig forskning omkring det, man kalder nærdødsoplevelser, som jo udværker sig ved, at det drejer sig om mennesker, der rent faktisk har været det, man kalder klinisk døde, men som ikke desto mindre af forskellige grunde er kommet til live igen og blevet genoplivet, og som for mange vedkommende er i stand til at huske ting, de har oplevet i den tilstand, hvor de set fra lægens synspunkt faktisk var døde. Og disse oplevelser, de er jo, så vidt jeg husker, i 90% af tilfældene yderst positive og livsbekræftende. Ja, det er godt. Mens de 10% har formet sig som mere eller mindre helvedesbetonede oplevelser. Men i allerfleste tilfælde, der har de formet sig som livsbekræftende. Og det nævner jeg, fordi sådan som Martinus fremstiller døden, der drejer det sig om, at det pågældende menneske under alle omstændigheder på et eller andet tidspunkt vil passere igennem nogle områder af den åndelige verden, som kan opleves som besværlige for det. Han taler jo om et område, som alle jordiske mennesker skal passere igennem, i øvrigt også alle dyr. Han kalder den første sfære. Jeg tror nok, vi har været lidt inde på det tidligere, men det drejer sig jo om det forhold, at mennesket, der afgår ved døden, slæber den bagage af traditioner for måder at opføre sig på og opfatte virkeligheden på, som de kender den i den fysiske verden. Denne bagage slipper det med sig ind på den åndelige plan, og da den åndelige materie, som tidligere nævnt, reagerer på ens tankeorganer helt spontant efter bordet, så dækker bordet sig i princippet, så danner den åndelige verdens materie sig også til i overensstemmelse med de tankeformer, som et menneske, der netop har forladt den fysiske verden, fører med sig. De er vant til at tænke på sig selv som en person i en fast fysisk organisme, som besværligt skal gå eller køre i bil eller hvad ved jeg, fra sted til sted. Og sådan er der en masse ting, der karakteriserer den fysiske verden, og som man slæber med sig på den måde, at man bliver ved at tænke i de baner. Og det man tænker, det danner den åndelige materie til. Og det vil sige, at også der kommer man så til syne i en fysisk organisme, som er rimelig stabil, som man ikke sådan udenvidet kan lave om på, tror man da. Og som også stiller krav til, at man enten besværligt bevæger sig fra sted til sted, eller ved hjælp af hjælpemidler som biler og flyvemaskiner og alt muligt andet, transportfartøjer, bevæger sig fra sted til sted. Kort og godt, Martinus taler om den første sfære som den fysiske vanebevidsthed. Og dermed mener han, at der er et område til at begynde med, hvor man i høj grad oplever den åndelige verden, som om det var en fortsættelse af den fysiske verden. Og for nogens vedkommende, i så skuffende en grad, kan man sige, at de ikke engang bliver klar over, at de er døde. Hvis de er døde lige pludselig, eller dør under søvnen, eller på anden måde lige pludselig, så de ikke når at opfatte selve dødsprocessen, så kan de have svært ved at blive klar over, at de rent faktisk er døde, fordi den åndelige materie kan også danne sig til, så den skuffende ligner den fysiske verden. Og derfor har de sådan set brug for hjælp til at komme fri af den tilstand der.
Der findes jo mennesker med spiritistiske interesser, som specielt arbejder med faktisk at sidde og anråbe disse mennesker, som var far for vildt rundt, ja. Og som rescue circles, som de kaldes. Ja. Og de prøver så faktisk at kontakte det åndelige væsen, ja. Og fortælle dem, at de er døde, og de skal bede om hjælp. Fordi når man beder om hjælp i den åndelige verden, så former tanken sig, eller stoffet. Det er rigtigt. Former sig efter tanken. Det er rigtigt. Martinus taler jo også om det, han kalder mentale fængsler, og det gælder jo ikke mindst for mennesker, der dør i en tilstand af negativ indstilling til tilværelsen, enten i sorg, eller i bitterhed, eller depression, eller vrede, eller had, osv. Det er klart, at hvis det virkelig er rigtigt, at den åndelige materie danner sig til efter det, man tænker, så er det jo ikke så absolut behageligt, det man kommer til at opleve i en sådan tilstand i den første sfære af den åndelige verden. Og så er det mennesker, der kommer i den situation, de har jo brug for assistance på en eller anden måde. Og der er jo så til gengæld en hel hær af væsener parat til at tage sig af mennesker, der er i den tilstand, de såkaldte skytsengle. Og sådan som Martinus har fremlagt det, forekommer det meget personligt, at det skulle være overflødigt, at man arbejder med disse spiritistiske cirkler med de formål der. Fordi det er der allerede taget højde på det åndelige plan i en sådan grad, at det skulle ikke være nødvendigt for den fysiske verden at gøre en indflydelse gældende. Men så må jeg jo så samtidig tilføje, at Martinus har ikke oplyst alt muligt. Og det kan da meget vel være, at der er omstændigheder, der gør, at det er konstruktivt og rigtigt at gøre det. Det skal jeg ikke overhovedet gøre. Det er jo kun nogle ganske få, kan man sige, der bliver får den mulighed. Ja. Ikke? Og, men når jeg nævner det netop i sammenhæng med Martinus, så er det fordi, jeg mærkeligt nok selv var ude for en oplevelse, som gjorde indtryk på mig i den sammenhæng. Og det hænger sammen med, dengang jeg var soldat, der var jeg forlagt til Tyskland, til det, der hed det danske kommando i Tyskland dernede. Og der havde jeg en sergeantkammerat, som druknede dernede på ulykkelig måde. Det var sådan i en lille sø, hvor der var en restaurant lige ved siden af, og hvor der var i øvrigt en masse mennesker samlet, og hvor det var almindeligt, man badede, og så var han så svømmet ud, og han var god til at dykke, så han dykkede ned. Der var sådan noget pigtråd fra krigen, der lå på bunden, der havde fået fat i ham, og som han var blevet viklet ind i, så han ikke kunne komme fri af det, komme ud. Det lykkedes ham sådan at kæmpe sig op til overfladen og prøve på at råbe om hjælp, men folk troede bare, at det var for sjov. Og rent faktisk så druknede han. Og det, der nu er pointen i sagen, det er, at år efter, og det må være en 3-4 måske, 5 år efter, da jeg var kommet i berøring med Martinus arbejde og også rejst rundt og holdt noget foredrag, der holdt jeg engang et foredrag i Randers. Og efter det var der så kaffebord hos en ældre dame, som havde visse mediumistiske evner. Og så, som vi sidder og drikker kaffe, så siger vi, det er mærkeligt, der står en person bagved dem, som ser ud til at være druknet. Han er i soldateruniform, og han ved ikke, hvor han er henne. Han kan ikke finde ud af, hvad det er for en situation, han er i, og som trænger til hjælp. Og af en eller anden grund, så har han altså opsøgt dem. Og det gjorde meget stort indtryk på mig, fordi sådan som hun beskrev ham, var der ingen tvivl om for mig, at det var ham der, der var druknet der. Og det så meget mere, som det på den tid interesserede mig meget for at tegne, og jeg havde netop tegnet ham i hans soldatuniform. Og vi havde sådan et vist venskab med hinanden. Han var ikke min nærmeste kammerat dernede, men vi havde sådan et meget godt forhold til hinanden. Så det gjorde et meget stort indtryk på mig, at han ikke kunne finde ud af, hvor han var i. Og så prøvede jeg selvfølgelig senere så igen bønden, og det at indstille mig på ham og hjælpe ham til at forstå det. Ja. Under andre omstændigheder her er det jo et eksempel på, at man kan komme i den situation, at man ikke er klar over, at man er død, og man ved ikke, hvad der er sket. Men det generelle er altså ud fra Martinus oplysninger, at der er masser af væsener i den åndelige verden, der er rart til at hjælpe en, hvis man bare beder om hjælp. Ja, men man skal jo åbne sig for det. Men man kunne jo sige, jamen når han er i tvivl, og han har da sin børnelærdom og har hørt om Gud osv., når han er i tvivl om, hvad der er sket med ham osv., så vil det jo være naturligt, at han ligesom beder om hjælp i den åndelige verden. Og det er så meget mere, som man kan jo ikke komme ind i den åndelige verden, uden at opleve et eller andet, der hører til omgivelser. Det er jo også det, som for eksempel Moody's eksempler på nærdødsoplevelser bekræfter alle sammen, at de kommer jo i berøring med væsener af forskellige art. Og det skulle man jo mene, det var nok til at holde dem fast på en sådan måde, at de via det kunne hjælpes ud af sådan nogle negative tilstande. Så der er sådan nogle ting, som jeg synes gør krav på yderligere afklaring, og hvor vi ikke har alle de oplysninger, vi får ønsket os, og heller ikke fra Martinus side. Man har jo netop på det område nogle muligheder,
i det, det jo ikke nødvendigvis behøver at, skal vi sige, efterforskes via intuitionen, fordi man stadigvæk befinder sig på så lave bølgelængder, så man med lav psykiske evner er i stand til at gå ind og Og derfor noget. Hilser jeg rent personligt også i kolossal grad den forskning velkommen, som blandt andet foregår omkring nervedødsopdelelser. Ja. For det er dog en indgang til det. Ja. Når nu vanebevidsthed bliver fremlagt, så vil det sige, at solen går op, og solen går ned, og dagen går for sig osv. Men stofformen må alligevel være en helt anden. Stofformen er en helt anden, det er rigtigt, men den opfører sig jo så til gengæld meget trofast på den måde, at den følger viljeføringen. Og det har man jo et eksempel på i Yoganandas selvbiografi, hvor han skildrer en oplevelse af sin mesters åndelige verden, efter at han var død, Sri Yukteswar. Det former sig altså som en slags samtale mellem Sri Yukteswar og Yogananda, og hvor Sri Yukteswar viser Yogananda rundt i den verden, som han nu oplever. Og det er jo bogstaveligt talt en beskrivelse af den fysiske verden på åndelige præmisser, hvor folk har ægtefæller og børn, og simpelthen, altså ordet fysisk er bare skiftet ud med astral om alt muligt. Og det er meget interessant. Eksempel på, at den åndelige verden kan virkelig forme sig så skuffende som en fysisk verden, at man virkelig tror. Og det gælder ovenkøbet for sådan en åndelig mester. Det synes jeg er meget interessant i sig selv. Man kan jo næsten ikke forstå det, fordi hvis du nu kommer over i den åndelige verden selv, så ville du med interesser for at forstå åndelig materie og lignende. Selvfølgelig ved jeg godt, at det skal være erkendelse. Ja, men lad os så sige, at du kom derover med en vis erkendelse af det område også, så ville det jo forme sig efter din tankestruktur. Ja, men jeg vil begynde at eksperimentere med det samme. Ja, ikke? Jo, det er klart. Ja. Men hvis ikke man ved det, og holder sig på den måde, så er man jo et bytte for undren hele tiden over det, der sker. Og da man jo, så længe man ikke er klar over det, vil være bundet netop i sine gamle tankeforestillinger osv., og de reagerer trofast på signalerne, så kan man lidt blive kapslet ind i det. Det er jo også bemærkelsesværdigt, at den tibetanske dødvåge, der omtales processen jo på den måde, at lige efter døden er indtrådt, der er forholdene for de aller fleste positive og livsbekræftende osv., men der skal ingenting til, for at vedkommende kommer til at spore sig selv ind på en eller anden lille negativ tanke, som griber en lidt større med sig, og så lidt større osv. Og lige pludselig, lidt efter lidt, og meget hurtigt faktisk, så har man faktisk kapslet sig selv ind i et slags gærsild eller helvede, eller en ubehagelig tilstand i hvert fald på en eller anden måde, som man bliver så paralyseret af, at man skal hjælpes ud af den af andre væsener. Og prøv nu sådan ligesom at skære igennem alle disse mysterier, som der stadigvæk gælder omkring døden, også med det en mente, som Martinus har oplyst, og for at vende tilbage til hans egen fremstilling af det, så vil det før eller siden gå sådan, at mennesket som et instinkt, der kommer til udfoldelse, anråber guddommen om hjælp. Og i det øjeblik, den åbning, den finder sted, også i auraen, så kan den skytsengel, eller de skytsengel, som under alle omstændigheder og hele tiden har stået parat til at hjælpe, de kan få fat, de kan få kontakt og gøre en indflydelse gældende. Og denne indflydelse består i, at de via en suggestionsproces, der minder om den, man som forældre bruger over for sit lille barn, der kommer til skade, altså prøver at lede dets tanker i andre retninger, så det glemmer smerten og skrækken osv., så holder man også fast i disse ulykkelige stille menneskers opmærksomhed og leder sig deres tanker i nye baner. Og det foregår så samtidig på en sådan måde, at de anlæg, der har i virkeligheden er rodfæstet i skæbneelementet, som er ansvarlige for de negative tanker, og den fysiske vanebevidsthedstilstand osv., de bliver midlertidigt neutraliseret og larmet, så de ikke længere kan gøre sig gældende, sådan at der ikke kan ske noget tilbagefald. Og fra det øjeblik af, så er væsen sikret en passage ind i den højere del af den åndelige verden, altså det, der er ud over den første sfære, og som jo er et lykkeparadis under alle omstændigheder. Ligesom at det er de oplevelser, vi har her i den fysiske verden, altså vores daglige vane, der er begrundelsen for den første sfære, så kan vi jo så glæde os over, at vi har også mange positive oplevelser her i den fysiske verden, men det må vi selvfølgelig også lave med os, ligesom du nu omtalte de mere negative sider, som kunne trække frem. Det er klart, og det gælder jo for de allerfleste mennesker, at de gennem den religion, de er i berøring med, der bliver de jo indpudt nogle forestillinger om netop livet efter døden, og hvor disse forestillinger kan gøres op i to hovedgrupper, nemlig forestillinger om en negativ oplevelse i tilværelsen efter døden, altså en helvedesoplevelse og en paradisoplevelse. Ja. Og vi har jo været inde på det, som kan begrunde en helvedesoplevelse, og
Der findes jo rige variationsmuligheder over det tema, det er jo klart. Det afhænger helt af, hvad personen kører med sig i sin åndelige bagage. Men der er jo ingen, der vil være prisgivet på den måde, at de kan hjælpes ud af de problemer, de kan komme i. Nej, så det er ikke... Det er ikke livets mening, de skal komme ind i problemer, absolut ikke. Men det kan være et naturligt led i deres måde at vende sig fra den fysiske verden og imod den høje åndelige verden, der venter bag ved den første sfære. Men for de allerfleste mennesker gælder det jo, at de også har, eller altså for alle gælder det jo, de også har en paradisforestilling, altså en forestilling om paradiset, hvor de, der har været gode og så videre, kommer hen. Og det er også en virkelighed i den første sfære, denne paradisforestilling. Og det vil jo bekræfte sig på den måde, at de tanker og idéer, der ligger i den religiøse paradisforestilling, den vil man se bekræftet og opleve bekræftet i den første sfære. Og når jeg siger den første sfære, så er det fordi, det stadigvæk er nogle forestillinger, der har sit udgangspunkt i en påvirkning, der har fundet sted på det fysiske plan, og som på det tidspunkt, hvor den er blevet udsendt fra sit ophav, jo har været møntet på at forbinde en forestilling om den åndelige verden med den virkelighed, man har kendt i den fysiske verden, på en sådan måde, at det ligesom sagde dem noget. Fordi hvis man skulle forklare det, så vidt det overhovedet muligt, forklare, hvad det virkelig drejer sig om i den åndelige verden, så ville det måske ligge så langt fra det, man kender i den fysiske verden, at det ikke var til at få folk i tale på det. Vi kan for eksempel tage vikingerne, og også for at vise, hvordan det har været i overensstemmelse med det niveau, man har befundet sig på. De vikingerne, de forestillede sig jo, at paradiset, det bestod i, at man fik lejlighed til at slås med hinanden efter alle kunstens regler og slå hinanden på panden. Og æde og drikke og skønne kvinder osv. Det går jo også igen i den islamiske paradisforestilling. Den kristne er lidt anderledes, men har jo også mange både rørende og naive træk. Og den buddhistiske, der har skønne kvinder og honning og hele der. Så paradisforestillingen, den er jo en opfyldelse af alle de uopfyldte ønsker og længsler og behov, som mennesker lever i her. Sammenkoblet med nogle ting, der taler for, at der er også noget endnu højere end det. Altså det, som guddomsbegrebet står for. Og uanset af hver art, disse paradisforestillinger de er, så ikke alene kan de, men vil de også blive opfyldt og oplevet, og ikke alene oplevet, men endnu udlevet, endda indtil overmættelse, hvis det er det, der er brug for, i den første sfære af den åndelige verden, for at føre væsenet frem til et tidspunkt og en tilstand, hvor det er så midt af det og har gennemlevet det så definitivt og effektivt, at det træder til noget nyt, en fornyelse. Og i det øjeblik, det sker, og vi tænker her på et væsen, der egentlig ikke har haft nogen skærsild af betydning, men altså er gået direkte ind i sådan en paradisforestilling. På det tidspunkt, hvor det sker, der har disse væsener faktisk også brug for assistance fra skytsenglenes side. Nemlig en assistance, der går på at få aktiveret nogle helt nye tankeformer og nye holdninger, indstillinger og idéer og impulser hos de pågældende, som gør, at de kan få kontakt med den højere åndelige verden, der gemmer sig bag den første sfære, og som er Guds primære bevidsthedsverden. Det vil sige den verden, hvor Guds tanker og følelser og idéer og projekter og alt muligt, det udfolder sig. Så det kan man sådan set sammenfattende sige, at den første sfære efter døden, den er et møde med de forestillinger om paradis og helvede, som mennesket fører med sig. Og derfor har kirken jo for eksempel fra sin side, den har jo dybest set et stort ansvar for de helvedes forestillinger, den har udpassioneret og lanceret. Fordi i det omfang, man tror på dem, kan man godt komme til at opleve noget af det. Så den sorte gryde der og... Ja, i et vist omfang, men igen, man må sige, det er ikke rigtig afklaret, hvad det er for nogle regler og love, der gælder for det. For det, der er hovedfacitet i Martinus' fremstilling af tingene, det er, at den åndelige verden, af hver art den end er efter døden, umiddelbart efter døden, er under ingen omstændigheder ment fra guddommens side som en straf mod væsenet. Men kan allerhøjst opfattes som en nødvendig måde det at omstille væsenet fra den fysiske tilværelsesform til den højere åndelige tilværelsesform må forme sig efter at passere igennem. Altså det er sådan en slags ventesal til at komme ud på den ferierejse, det egentlig handler om. Ja, det er en omstillingsproces. Og så kommer der faktisk en fødsel mere. For man kan vel egentlig sige... Ja, der er død mere. Ja, man vil. For Martinus taler jo netop om den anden død. Ja. Og så fødes man ind i et helt nyt rige igen. Ja, så det vi taler om, det er jo så døden fra den første sfære ind i den sande åndelige verden. Ja.
Den sande åndelige verden, det lyder så... Nå, det er jo et begreb, der henter sin betydning i ønsket om at skelne netop mellem den åndelige verden og livet på den fysiske verdens præmisser, så den faktisk er en fysisk efterverden, og så det at opleve den på sine egne sande præmisser, hvor væsenet er bevidst i sin bevægelsesfrihed, det har i de operationsmuligheder, de har i de muligheder for at lave om på sig selv og sit eget udseende, som der er adgang til, de muligheder for at kontakte højere væsener, der ovenikøbet er hjemmehørende i kraft af deres udviklingstrin i disse verdener, og få dem til at optræde rollen som turistguides igennem de enorme panoramaer, som den åndelige verden er. Men kun hvis man iklæder sig klædningen, er der noget med? Ja, men altså, det er den der lignelse med bryllupsklædningen. Ja, altså, bryllupsklædningen her er jo netop det forhold, at væsenet er blevet fri af sine egne lavere bevidsthedsegenskaber, og herunder, ikke mindst under alle omstændigheder, bindingen til den fysiske leveform eller livsform. Og det er jo interessant, når nu vi bruger det der billede med bryllupsklædningen, at det er jo et billede, der er hentet fra den jødiske bryllupstradition, hvor det jo gælder, at de gæster, som verden ville lukke ind, udstyrede verden med en bryllupsklædning, en særlig bryllupsklædning, et slags baltegn, som viste, at de var indbudt af verden og var velkomne i forsamlingen. Så det var en slags anerkendelse fra verdens side. Og det gælder for så vidt også bryllupsklædningen i den åndelige betydning, at det er jo det tjek på væsenet, som er resultatet af skytsenglenes indflydelse og virksomhed. I det øjeblik, det har nået det ønskede stadium set fra skytsenglenes side, ja, så er væsenet formet til på en sådan måde, at det til trods for de ufærdige sider, det stadigvæk har, er egnet til at betræde den åndelige verden, altså Guds sande tankeverden, hvor der ikke er plads for disharmoni af nogen som helst art, og hvor det derfor er nødvendigt, at væsenet er afskåret fra at falde tilbage til sine egne lavere tendenser og udviklede sider. Og man skal jo huske også, at som nok må siges at være vigtigt, at man jo netop kan se alting i denne materieform. Jo, for det væsen tænker, det optræder jo omgående i dets omgivelser, så man kan ikke holde noget skjult af det, man kan finde på at tænke på. Men altså, det er klart, det drejer sig utryggeligt om det, man tænker på. Og man tænker jo ikke på alt, hvad man ved og kan og har samtidig. Men Martinus opererer med begrebet tankeklimaer, og derved forstår han jo den sammenhæng, der er mellem tanker og følelser. Og det, der ligger i dette begreb, det kan udnyttes af skytsenglene på en sådan måde, at et helt spektrum af anlæg i væsenet, af tanker og følelser og forestillinger og indstillinger, de kan lammes eller neutraliseres på en sådan måde, at de simpelthen ikke kan komme til udfoldelse mere. Og tilbage er så det højere område af væsenet, det som er det højeste i væsenet, og på det grundlag kan væsenet så opleve resten af den åndelige verden, altså den egentlige åndelige verden. Og for nogle er det jo mere end andre. Det afhænger helt af det udviklingstrin, som den pågældende repræsenterer. Men det er under alle omstændigheder det overmål, en paradis- og lykkeoplevelse, som med hensyn til sit indhold overtrumfer væsens vildeste forestillinger og forventninger. Og som jo ikke mindst udmærker sig ved, at det også på det rent emotionelle, altså det man føler ved det man oplever, altså de følelser, som er involveret, fylder væsenet med en usigelig lykkefølelse, og øvrigt som noget yderst karakteristisk, en følelse af Guds nærhed i alting og ved enhver lejlighed. I sidste udsendelse beskæftigede vi os med jegets, skal vi sige, form. Vi kiggede på, hvordan Martinus fremstillede jeget. Sammen, ja, som formløst. Som formløst, ja, i virkeligheden, ja. Jo, men jeg tænkte på hele jeget, altså også skabeevne. Og hele væsenet. Hele væsenet, ja. Og der var vi inde på talentkerneprincippet igen. Vi var inde på skæbneelementet, som han kaldte hele det område. Og det, der sker ved indtrædelsen netop i denne, skal vi nu sige, efter den anden død, ja. Der sker jo netop noget med talentkerner af de negative karakterer. Hvad kan man sige om dem? Jamen, det er jo dem, der bliver lukket. Altså, de går vi tilbage, eller? Og det øjeblik, de bliver neutraliseret. Altså, jeg er ikke sådan til at give tekniske forklaringer på, hvordan det foregår, men det sker via en suggestionsproces. Der bliver disse talentkerner neutraliseret på en sådan måde, at de organer, som de er eksponenter for, de ikke kan udfolde sig. De bliver, så at sige, lukket af. Og sådan så er kun den positive side af væsenet tilbage. Og det er jo en anden meget stor talentkernebeholdning, og herunder jo alt det, de har med sig fra sin fortid, og som på forskellige måder kan komme væsentligt til nytte under denne turistfærd igennem den åndelige verden, som nu forestår.
og som jo netop ikke mindst udværker sig ved sit emotionelle indhold, altså den adgang til at føle lykke og livsglæde, som er det helt essentielle, og det er væsentligt for de allerfleste mennesker, i begyndelsen i hvert fald, fordi det, der skal løfte oplevelsen af denne åndelige verden op på et højere plan, end det vi her taler om, det er jo utryggeligt, at man har erfaringer for og træning i at beskæftige sig med intellektuelle ting og sager på et eller andet område, enten det nu er i kunst eller videnskab. Det er jo i det hele taget sådan, at den viden, man har, og den evne, man ud fra denne viden har til at stille spørgsmål, det kan opfattes som en slags nøgler ind til de mange forskellige åndelige sfærer, der findes, så man via sine spørgsmål og sin evne til at stille disse spørgsmål, kan få adgang til de verdener, hvor svarene findes, og hvor disse svar så bliver udfoldet og præsenteret på en eventyrlig måde for væsenet. Men har man ikke nogen videre erfaring for eller viden om sådanne intellektuelle ting og sager, så har man jo heller ikke rigtig nogen nøgler at operere med. Og det betyder, at så er man mere afhængig af, hvad skytsenglene selv kan introducere og improvisere med. Og der vil pointerne næsten hele tiden ligge på et emotionelt plan. Altså hvor selvfølgelig det, der kan udfoldes i materien, som bliver til visioner for gæsten, er jo fantastisk og vidunderligt. Men hvor udbyttet for gæstens vedkommende først og fremmest er af følelsesmæssig art, af emotionel art. Mens det for væsener som for eksempel Einstein eller Bohr eller de store videnskabelige kanoner, jo også kan blive betagende oplevelser på et erkendelsesmæssigt plan, fordi de har en træning i det og har spørgsmål osv. Det du siger, det er, at de almindelige mennesker, de får en klovnehistorie, og de andre, de får en filosofisk holdbær. Nej, jeg vil nødvendig bruge det som en klovnehistorie. Det var jo lidt provokativt. Jeg vil hellere tale om eventyret i den bedste betydning af begrebet, fordi oplevelsen af denne verden er et eventyr for væsenet, fordi det bliver præsenteret for måder at opleve på, måder at optræde på, måder at opføre sig på, muligheder for at skabe på, som det ikke har drømt om i sin vildeste fantasi, men som det bliver hjulpet til dels at kunne opleve, at andre udfolder, og dels bliver hjulpet til selv at kunne udfolde i en lille skala, men alligevel sådan, at det overgår, hvad væsenet har troet om sig selv, og derved bliver væsenet jo endnu en gang bekræftet med hensyn til dets egen værdi. Og det er jo også sådan, at selvom det er lidet, det man selv er i stand til, så begejstrer det en så meget, at det overskygger det begrænsede ved det på en sådan måde, at man ikke føler sig slået ud af at være konfronteret med andre, der kan endnu mere, end man selv kan. Det skuespil, som man således selv er deltager i, og medspiller, instruktører og deltager i osv., det foregår jo i nogle helt andre materieformer. Det gør det jo, og det er i sig selv et meget spændende og i virkeligheden til en vis grad uafklaret spørgsmål fra Martinus side. Og det er jo også med til at forklare, at selv der er sagt meget fra Martinus side, så kan man ikke desto mindre stille en række spørgsmål, som der i hans værker ikke findes svarene på. Og det gælder jo også netop i spørgsmålet om døden og disse ting her. Og ikke mindst med hensyn til arten af denne åndelige materie. Fordi man kan spørge sig, hvad er denne åndelige materie? Er det energi? Er det ydre energi i forhold til væsenet selv? På samme måde som vi her lever med en organisme, der omgivet af en ydre fysisk energi i form af stoffer, der omgiver os. Det kunne det være, og det er det muligvis også, og sådan som Martinus umiddelbart fremstiller det, synes det også at være tilfældet, og hvor det altså for dette stof gælder, at man kan forme det til fuldstændig som man vil, med sin vilje. Men man kan jo rejse spørgsmål, jamen hvor kommer det stof fra, hvor går det hen, når man ikke bruger det osv. Der er en masse spørgsmål, man kan rejse, og som der ikke direkte kan svare på fra hans side, men måske indirekte, i det han ofte, når han beskriver den åndelige verden, gør opmærksom på, at i denne åndelige verden, der er korrespondancen mellem væsenerne direkte. Og han siger jo også, at det er en bølgelængde verden, hvor der kun er det, væsenerne selv tænker og frembringer for hinanden og for sig selv. Og hvis man ser på det fra en erkendelsesteoretisk synsvinkel, og jeg ved godt, det er et afskrækkende udtryk, men det drejer sig om dette spørgsmål. Hvad er menneskets oplevelse egentlig, når det kommer til stykket? Hvad er ansvarlig for den? Hvordan bliver den til? Og så videre. Disse spørgsmål kan man jo også overføre til den åndelige verden. Og der henviser Martinus til, at hele korrespondancen mellem væsenerne i den åndelige verden, den er direkte. Og det vil i virkeligheden sige, at man behøver strengt taget ikke at tænke på noget åndeligt medium, altså en åndelig materie, der er imellem væsenerne indbyrdes,
Man kan tænke sig, at væsenerne så at sige spiller på hinandens sanseregistre, spiller på hinandens sanseevner og hele skabeevne direkte, sådan at forstå, at man aktiverer med sine egne tanker, aktiverer man tilsvarende strukturer hos den anden, som i det øjeblik, de bliver aktiveret, folder en sådan verden ud i det pågældende væsens oplevelse. Lad os overføre det på den fysiske verden. Når nu vi for eksempel kigger ud af vinduet her og ser denne smukke have, så skyldes det jo, at der ude fra haven kommer en masse lys ind, der har været berøret med træer, busker og blomster osv., som kommer ind i vores øjne og ved hjælp af øjets konstruktion danner et billede på nethinden. Og det fører sig til hjernen og hjernen til en masse elektriske signaler. Og det er disse elektriske signaler, der jo ikke er træer, blomster og blade, som de findes ude i haven, men det er jo disse signaler, vi oplever. Men de bearbejdes altså på en sådan måde, at til trods for, at det bare er elektriske signaler, så opleves de af vort jeg som en have, der er uden for os med blomster og blade osv. Det er jo et digitalt system. Men det kan man godt sige, ja. Og hvis nu man tænker sig, at vi så kom i den situation, at det blev mørkt udenfor, og der var udviklet et apparat, et slags fjernsyn, som foregik på den måde, at man tog en hjelm på hovedet, som havde en masse elektroder, der førte ind til hjernen, og der så fra afsenderstationen blev sendt en række signaler ud, der blev modtaget af denne hjelm, som gav anledning til, at der blev induceret, altså indført eller provokeret nøjagtigt de samme elektriske processer i hjernen, som finder sted, når vi med øjnene kigger ud i haven, så ville vi jo i dette bælmørke stue opleve nøjagtigt det samme. En have uden for os med skønne blomster, lysegrønne træer osv. Min personlige opfattelse af den åndelige verden er, at det er den måde, det foregår på i den åndelige verden. At man spiller på hinandens klaverer, om jeg så må sige, på en sådan måde, at det fører til oplevelse af væsenerne indbyrdes og gensidigt. Og derfor er det jo så vigtigt, at man selv har nogle tangenter at modtage på, og at man kan med disse tangenter korrespondere med andre væsener, som måske har mange flere tangenter, men ikke desto mindre har tangenter, der er ens, altså der svarer til dem, så man kan korrespondere med hinanden. Det bekræfter jo også, at den åndelige verden er en bølgelængde verden, er en verden, hvor man må have nøgler til hinandens åndelige sfære og tankegang osv. Det svarer jo sådan set til, at man har en personlig computer, som står i forbindelse med en anden, der har en personlig computer, som måske bor i New Zealand. Og så når denne person i New Zealand, han spiller på sine computertangenter, altså, så kommer der noget til syne, både på hans skærm og på min skærm. Og det, der kommer til syne på min skærm, det er jo hans tanker osv. Hvis nu vi tænker os, at min computer, det er hele min åndelige struktur, og hans computer er hans åndelige struktur, og vi så overfører det hele til den åndelige verden, så er det, der foregår mellem væsenerne, det er, at de gensidigt spiller på hinandens computer med det resultat, at de gensidigt oplever hinandens tanker og følelser direkte, uden der er andet medium imellem dem, end lige det, der skal føre signalerne fra den ene til den anden. Er det noget, som du på nogen måde har fundet antydningsvis bekræftelse for hos Martinus? Kun på den måde, at han flere steder skriver, at korrespondancen og kommunikationen mellem væsenerne i den åndelige verden er direkte. Altså ikke noget medium imellem? Og det betyder jo sådan set formelt, at der er ikke noget medium andet end det, der bærer signalerne, eller hvordan kommunikationen nu end foregår. Og det løser jo også problemet med, hvor materien bliver af, når man ikke bruger den, eller hvor man henter den fra, når man bruger den, og man kan falde ud i hvilken som helst skala, hvad man vil. Fordi kender man til sanseregisteret og hele det område i det enkelte levende væsen, vi har været inde på tidligere, så vil man jo også forstå, at det er jo et fantastisk instrument at benytte i den sags tjeneste, at påvirke det på en sådan måde, at det resulterer i udfoldelsen af enorme scenerier for væsenet, for det enkelte væsen. Man kan sige, at derigennem får du så en mulighed for at spille på væsenets evige fortid med en helt ny melodi. Akkurat. Ja. Lige præcis. Man kan improvisere ud fra, hvad man selv kan, og det væsen kan modtage. Og det synes jeg er om end endnu mere fantastisk at tænke sig, end hvis det virkelig var sådan, at man havde en besværlig åndelig mellemmaterie, som man skulle have fat i og producere og få bragt til stede og udfolde og så videre. Uanset hvor let det eventuelt foregik. Det her forekommer mig personligt være meget mere elegant end det andet. Og da Martinus jo har forudsagt, at man vil engang her i den fysiske verden udvikle netop sådan et fjernsyn, der er altså fra en eller anden central sender signaler ud, som så bliver modtaget via en hjelm, der direkte virker ind på hjernen, sådan at den tvinges til at producere tankebilleder osv., som er lige så levende, som når vi kigger ud i haven her. Så behøver man jo slet ikke sådan et apparat derhen eller en skærm eller noget som helst. Så oplever man det jo fuldstændig, og det er jo ikke alene billeder, men det er også dufter og lyder og smagsfornemmelser og alt muligt,
kan induceres i den enkelte hjerne, så han kan opleve det fuldstændig bogstaveligt. Det er jo helt anderledes overlegent og elegant og pragtfuldt og fuld af muligheder, end hvis der skal være sådan et medium imellem. For det er et medium, vi altid har nogle begrænsninger. Men altså, Martinus har ikke udtrykt det så tydeligt, som jeg her forelægger det. Det er bare mine konklusioner ud fra de samtaler, jeg har haft med ham. Og hvor jeg vil tilføje, at på det tidspunkt, hvor jeg havde adgang til disse samtaler, var jeg ikke så langt i min egen forståelse af tingene, at jeg kunne stille sagen op på denne måde for ham og få det bekræftet. Men ud fra det, han har oplyst, og ud fra det, han har skrevet, mener jeg, at man ikke med urette kan drage denne konklusion. Man kunne så egentlig spørge, men så må der være et vist medium i den første sfære. Ja, det er muligt og meget sandsynligt, men det er jo ikke helt sikkert. Det er et spørgsmål, jeg stillede. Jeg vil gerne lade det stå åbent. Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Fordi der må man formode, at ens evne til at bare have den forestillingsevne, at man kunne spille på andres. Jamen, det sker jo automatisk. Ja, så skulle det foregå det helt uden for... Man stiller jo bare ind på det med... Altså, det man tænker, det medfører automatisk kontakt med de bølgeområder i andre væsener. Og hvis man har adresse på til et bestemt andet væsen, som er den åndelige verden, så får man også automatisk kontakt med det. Men da der dannede sig møbler og genstande i den første sfære, som væsenet opfattede mere eller mindre som halvfysiske, så kan man selvfølgelig sige, så skulle det udelukkende være et spil på egne oplevelser. Jamen det vil jeg gerne eksemplificere med et tilfælde. Så det spiller på sit eget klaver? Ja. Det er nemlig noget, der har vist sig i forbindelse med udforskningen af den sygdom, der hedder epilepsi. Der er en bestemt forsker, jeg desværre ikke lige husker hans navn der, som har forsket meget i det der, og blandt andet gik frem på den måde, at han afsøgte hjernehinden. Man blottede altså hjernehinden, og så afsøgte man den med nogle specielle elektroder. Og under dette arbejde, der kom man tilfældigvis til at ramme nogle områder, som åbenbart havde med den pågældende persons hukommelse at gøre. I det, når disse områder blev påvirket, så pludselig så genopstod en eller anden tidligere oplevelse for vedkommende så fuldstændig livagtigt, så det ikke alene var tale om en erindringsoplevelse, men en fuldstændig bogstavelig genoplevelse af det, der har fundet sted. Det drejede sig om, at vedkommende så en sommerfugl, der satte sig på en busk, og det var så livagtigt, at den pågældende patient rakte hånden ud for at tage sommerfuglen, til trods for, at det hele det foregik inde i hans egen hjernestruktur, provokeret af disse elektroder. Og når det kan altså gøre, så kan den første sfære i høj grad også bygges op på det samme grundlag. De åndelige legemer, som vi i en tidligere udsendelse talte en del om i samtalen om vores opbygning af det levende væsen, de spiller jo også en rolle her i den åndelige verden. For det er jo vel faktisk jo baggrunden for, hvad man kan opleve, ikke? På sin vis. De åndelige legemer, de repræsenterer jo væsenets evne til at skabe den åndelige materie. Det er jo rent faktisk det skabeevne. Og der i øvrigt, synes jeg, det er meget interessant set i relation til det, vi netop talte om med hensyn til den direkte korrespondance, at en ting, der egentlig også taler for, at det, som jeg opfatter som min egen teori omkring disse forhold her, at den ikke er helt forkert, det fremgår måske indirekte af en samtale, jeg havde med Martinus omkring det meget væsentlige spørgsmål. Hvordan ser disse åndelige legemer egentlig ud i den åndelige verden? Og dertil siger han, jamen dem ser man ikke. Og det er jo meget forståeligt, fordi hvis det er dem, der producerer tingene, så ser man jo ikke dem direkte, men derimod virkningerne af dem. Og det er jo i og for sig i overensstemmelse med energiens princip i al almindelighed, fordi energi, det er jo netop evnen til at udføre arbejdet. Selve evnen ser man aldrig, hvorimod virkningen eller arbejdet, det er det, man ser. Altså oplevelsen? Ja, og det, der kommer ud af det, er processen. Selve det fænomen, vi kalder energi, er der aldrig nogen, der har set, eller på anden måde registreret eller sanset. Men virkningerne, dem kender vi. Resultatet af energiens arbejde, det kender vi, som alle de virkninger, vi taler om. Og den måde, vi taler om dem på, ja, det er jo i form af oplevelse. Vi kender dem som oplevelse. Men dette er disse åndelige legemer, som er organismen i den åndelige verden, at man ikke ser dem, og de er udelukkende kun tilgængelige for intuitionen, rent erkendelsesmæssigt, taler i mine øjne også for, at det må være fordi, at de spiller rollen som årsagen til det, man oplever. Og da det er virkningen, man oplever, og ikke årsagen, så forholder den sig hele tiden skjult bagved.
Og det er så også godt det samme, fordi Monsignor siger, at i virkeligheden er det en meget prosaisk struktur i sig selv, i det det er en organsamling, en samling organer, som i sig selv kun har tekniske og erkendelsesmæssige interesse, men som i og for sig ikke er noget at se på som sådan, men det er det, den kan frembringe, der har interesse, og det er det, man oplever. Og et udtryk for det, det er jo netop den måde, man viser sig for det andet væsens på, og man kan lave om på sit eget udseende osv. Det er simpelthen igen et spørgsmål om, hvordan man med sin viden om tingene og sine egne ønsker og begær, spiller på det væsens klaviatur, som skal se en, som man skal åbenbare sig for. Man kan sige, at det gælder egentlig også i den fysiske verden, for en lever er jo ikke egentlig noget at se på. Nej, men resultatet af det, det er jo forbløffende fabrikudførelseudgave der, som er helt utroligt. Det er helt rigtigt, ja. I den åndelige verdens oplevelse, der er man jo meget sammen med andre væsener. Det er det, det hele handler om. Har man ikke lyst til at være alene? Jamen, det kan man jo også sagtens blive. Det er ikke noget problem at blive det. Det er et spørgsmål om bevidsthedsindstilling, indstilling på ens egen personlighed. Og man kan godt lukke af over for omverdenen på en sådan måde, at det fremgår klart, at man er ikke til rådighed. Altså man... Vifter man med et lille rødt flag og siger, så er det slut. Der er optaget. Det kan man godt. Og det er samtidig sådan, at der så også kan stikkes et ventekort ind fra andet. Altså hvis man bliver kaldt, og man ikke er til rådighed, så det venter i afrøren. Sådan at når man så åbner sig igen for omverdenen, så melder det sig omgående, at der har været et opkald. Ja, nu mener du bølgelængdekort i virkeligheden? Ja, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men altså et ventekort, altså... Det er ligesom en telefonsvarer, der modtager besked, ikke? En impuls, ja. Sådan kan man i afrøren optage. Den kan godt fungere som sådan en slags telefonsvarer, der beholder informationen om, at den eller det væsen har kontaktet en. Så man kan godt nøjes med at være optaget af sine egne tanker og forestillinger osv. Det er der ikke spor i vejen for. Men det er måske ikke det, der ligefrem sætter det største præg. Nej, men det kan være nyttigt, hvis man vil forberede en eller anden form for udsendelse. Altså hvis man vil forberede et eller andet projekt for andre, som man skal tænke igennem osv. Det kan man godt gøre inden for sit eget private regi, så ikke det afslører sig for, hvad man pynser på. Ja, for det ville de jo ellers. Ja, det ville de nemlig ellers gøre. Nu har vi i disse udsendelser faktisk ingen gange citeret Martinus' egne værker. Men netop når det gælder om forståelsen af, hvordan der er den åndelige verden, så fattes vi jo en del ord. Det gjorde Martinus vel egentlig også. Ja, altså han siger jo, at det er så dybest set ikke beskrives sådan, som det rent faktisk er. Man kan lede tanken hen på, hvad det handler om. Ved at henvise til det, vi kender til fra den fysiske verden, men den måde, det rent faktisk opleves på, det lader sig ikke beskrive. Og det falder jo i øvrigt meget godt i tråd med, hvad man hører fra folk, der på en eller anden måde har haft et glimt af en oplevelse ind i den åndelige verden. For de siger jo bare de farver, der optræder i den åndelige verden, har vi overhovedet ikke ord for i den fysiske. Så det er jo i sig selv et udtryk for, at det meget vel kan være rigtigt. Men altså, han har jo ikke desto mindre gjort forsøg på ligesom at tegne et billede af det, og rent principielt. Og det kan jeg da godt finde et citat. Ja, det er det, vi skal til nu. Vi skal faktisk høre et lille stykke af Martinus' egne værker. Ikke fordi det er så voldsomt stort, men det er fra livets bog nummer 2. Ja, det er andet bind. Det er andet bind her, og det er stykke 384. Og der er han jo inde på, en gennemgang af de forskellige åndelige verdener, og her hvor det citat det kommer, der forestiller han sig, at man som almindelig jordisk menneske pludselig vågner op til oplevelse af en sådan højere, i virkeligheden den højeste sfære, det han kalder den guddommelige verden, hvor intuitionen er førende. Der skriver han her, hvis det jordiske menneske pludselig vågnede op i denne tilværelse, ville det opdage, at det ikke mere havde nogen tung fysisk organisme. Det ville være genrislet af en urokkelig, permanent ungdom, charmerende friskhed og livsglæde. Dets organisme, der skifter form og farve med tanken og ønsket, ville stråle i alle regnbuens farver. Det ville lyse og funkle i metalglans, såvel som med solens skind. Det ville være i stand til at åbenbare lydens umådelige skala, lige fra tordnens drønende brag bag lynet til den fineste lille symfoni fra cikadens medførte naturharpe.
dets egen organisme skiftende natur efter ønskets bud, ville snart give den himmelske verdens jordiske gæst færden af en evig tilværelse. Noget dagligt eksisterer ikke her. Alt har evighedsglans. Alt ville udtrykke eller bevidne dets magtvælde som Gudens egen søn, som tidens og rummets herre. Dets umådelige, fuldkomne tanke og handleevne, dets kolossale overlegenhed over for materierne, dets absolute frigjorthed fra former og tyngde ville tillade det en korrespondance med sine omgivelser, der i et og alt ville blive en kærlighedens lovsang til den evige guddoms pris, manifesteret i himmelske materiers betagende strålevælde. Sin interesse og sympati ville det, som gæst i den højeste verden, nu direkte kunne meddele eller udtrykke med sin sjæls hele fylde. Det er ikke mere bundet til kun at kunne udtrykke sine tanker ved indirekte jordiske metoder. Dets sympatitilkendegivelser eller sjæls udtryk markeres ikke mere blot ved en række lydfrembringelser eller bogstavprintninger. Det er ikke mere et væsen begravet eller bundet i de faste materiers spændetrøje, der udgør organismer for det drevende principsvæsener i spiralens uintellektuelle zoner. Nu er det et himmelsk væsen, der lader sin organismes hele form og farve, lys og volumen antage et 100% tilpasset sympatisk udtryk for den, det vil kærtegne. Det overjordiske væsen omfavner ikke med hænder eller viser sin sympati blot med et par smilehuller eller andre sympatiske folder i ansigtshuden, men kærtegner med hele sin sjæl og ånd. I det stykke, vi hørte før, blev der jo nævnt ordet materier et par gange. At væsenet ligesom kærtegnede i materie. Viste sig i materie. Viste sig i materie. Ja, ja. Er det så ud fra den, ja, med den teori, som... Ja. Ja, det mener jeg, fordi det, det handler om, det er jo at gænke hinanden oplevelser. Og disse oplevelser må naturligvis have nogle udtryk, være knyttet til en form, sådan som vi kender det fra den fysiske verden. Og Martinus skildrer jo i sit hovedværk 5 bevægelsesarter, som er ansvarlige for alt, hvad der hører til det skabtes område. Den bevægelse, som vi kender uden videre, for eksempel en golfkugles bevægelse fra golfkøllen til hullet og så videre. Det er den første bevægelsesart, som danner grundlag for de 4 øvrige, og den anden af disse 4 øvrige, altså den første af disse 4 øvrige, og dermed den anden, det er det, vi kalder rummet. Den tredje er tiden, den fjerde er forvandling, og den femte er netop materie. Det må vi nok have en lille forklaring på, ja. Det lyder lidt underligt. Ja, det er måske lidt for meget at komme ind på her, men altså, den første bevægelse, den kender vi jo uden videre, så den erkender vi jo uden videre som bevægelse. Han kalder den også stambevægelsen, fordi den afføder så de 4 andre, som han kalder aflæggerbevægelser. Og den første af disse aflæggerbevægelser, det er altså rummet. Og det forklarer han på den måde, at ved at den første bevægelse finder sted, så får væsenet indtryk af rummet som fænomen betragtet. Fordi for forestillingen må bevægelsen jo finde sted i et eller andet, som kan rumme den. Og det giver dybest set anledning til vores opfattelse af begrebet rummet. Og den anden aflæggerbevægelse, det er tiden. Og det hænger jo sammen med, at når en bevægelse finder sted, så føler man, at tidens pil markerer sig. At det har begyndelse og afslutning, og der er en vis varighed fra begyndelse til afslutning. Og det giver anledning til forestillingen om begrebet tid og tidens bevægelse. Den tredje aflæggerbevægelse, og dermed altså den fjerde bevægelsesart, det er forvandlingen. Og det er jo umiddelbart klart, at når bevægelse finder sted, så sker der en forvandling af de forhold, der er til stede et eller andet sted. Og endelig den femte bevægelsesart, nemlig materien, fremstiller Martinus som noget rent subjektivt, der er en følge af, at man oplever en masse bevægelser i koncentreret form, så koncentreret, at det giver indtryk af en fast, tæt substans. Og det er jo sådan set det, der også gælder for den fysiske materie, fordi om den fysiske materie, som vi kender den, der gælder det, at det dybest set er tomrum det hele. Hvis man tænker sig, at hele vores jordklode blev presset sammen, så man eliminerede tomrummet, så kunne den med stor lethed være inde i nært, eller noget i den retning. Så differencen i størrelsen mellem nært og jordklodens størrelse, det er tomrum. Og når det ikke ser ud som tomrum, så er det jo netop, fordi de små partikler, der er ærten, de vjunger rundt mellem hinanden med så utrolig hastighed, at de giver indtryk af fast materie.
Så dermed kan man sige, at hvis vi ser på materien som en illusion, der frembringes ved hjælp af bevægelse, og som vi får erfaring for og kendskab til gennem vores fysiske tilværelse, hvor man tænker sig, at vi med denne erfaring som ballast træder ind i den åndelige verden, og her i modtagervæsenernes sansestruktur og sanseudrustning frembringer de funktioner, som svarer til, når vi oplever bevægelse i den koncentrerede form, som vi kalder materie, ja, så vil væsenet også opleve det som materie. Så det du siger, det er, at jeg indgyder dig et indtryk af materie, som du så former ud fra den viden, du har om materie, og således opstår. Ja, som jeg genkender ud fra den viden, jeg har om materie. Så når jeg nu spiller på dit sanseregister, danner jeg jo naturligt en materieform, og derfor leger jeg på den måde med den åndelige materie, som dybest set kun er oplevelsen. Hvad den jo også er på det fysiske plan. Fordi ingen har nogensinde set en eneste af de små partikler, som danner den fysiske materie. Hverken med mikroskoper eller noget som helst andet. Ingen har set den. De er så bitte små, at de fuldstændig undrer os om hver mulighed for nogensinde at blive set. Så det er så gennemført en illusion, som det overhovedet kan tænkes. Og illusionen beror altså på, at der er et samspil mellem disse enorme bevægelseskoncentrationer, så vores sanseapparat, som resulterer i en personlig, subjektiv forestilling hos jeget om det, vi kalder materie. Det, som og den kan altså også frembringes i den åndelige verden ved, at man inducerer, altså overfører de processer i det andet, i modtagervæsenets sanseapparat, som svarer til oplevelsen af materie. Man fremkalder oplevelsen af materie. Og på den måde bliver Martinus' ord om, at væsenerne i virkeligheden nærmest berører hinanden. Ja, de oplever hinanden direkte. Ja. Det skriver han jo også netop i det citat, vi har været inde på her. Og at det er metalglans og så videre, jamen det afhænger af, hvor dygtig man er til at spille på modtagervæsens apparatur. Så det er afgørende for, hvordan man selv kan vise sig for vedkommende. Så som sådan, så får man den direkte vare. Ja, akkurat. I stedet for at bruge nogle remedier som fjernsyn, telefoner og andre sager. Og det indebærer jo også den meget vigtige side af sagen, at man også direkte overfører de følelser, man har for væsenet, i væsenet, så der oplever dem umiddelbart i sig selv. Og det skal heller ikke omskrives via et medium på en eller anden måde. Det vil give en meget tættere forbindelse væsenerne imellem. Selvfølgelig. Og det er jo det, der er grundlag for, at den åndelige verden er forudbestemt til at være netop en kærlighedens verden. Nu må vi jo ikke glemme, at det, som egentlig er den anden svære, eller skal vi sige, den egentlige primære del af den åndelige verden, den består jo også af verdener. Vi har ligesom omtalt den som en stor klump, men det er jo ikke egentlig rigtigt, vel? Nej, altså dertil vil jeg jo så sige, at hvis vi skal videreføre det billede, vi nu har været inde på, så består det jo af mange forskellige bølgelængder, i den forstand, at oplevelsen af den åndelige verden, den er jo bundet til kommunikation, til vekselvirkning mellem levende væsener, der har en masse forskellige interessesfærer eller interesseområder i deres personlighed. Og det er disse interessesfærer, man udveksler med hinanden. Uanset om det er to jordiske mennesker, der vekselvirker med hinanden, eller det er et jordisk menneske, der vekselvirker med et højt udviklet åndeligt væsen, så er det jo deres interesseverdener, de kommunikerer på den måde, vi lige har været inde på, sådan som jeg opfatter det. Det er en måde at fremstille det på, og det svarer jo til, at det er en bølgelængde verden. Men man kan selvfølgelig også fremstille det på den måde, at den åndelige verden er en verden af sfære, der deles op i seks hovedgrupper, i det der er en sfære svarende til hvert et seks riger, vi har talt om tidligere. Og det vil så sige, at det, vi for eksempel kalder dyreriget, det kan opleves som en åndelig verden. Og det er dybest set den, der er tale om, når man tænker på den første sfære på menneskets vedkommende, eller den paradisoplevelse, et dyr har. For det dyr, der kommer ind i den åndelige verden, har jo også en videreførelse af sit liv der. Og da dyret lever i overensstemmelse med naturen osv., så kan det ikke komme ind i en skærsildelse eller helvedesoplevelse af nogen som helst art, men vil altid have en positiv oplevelse af den åndelige verden. Men det er selvfølgelig en oplevelse, der er på dyrets niveau, som det kan forstå. Og det vil sige, at det er en for dyret oplevet idealtilværelse, der er tale om. Og det svarer til den åndelige verdens tyngdesfære. Så kommer menneskeriget som kærlighedens verden, ikke? Og det er det første rige af den egentlige åndelige verden, som man kan tale om for menneskets vedkommende, som så afløses af visdomsriget,
der er en højere åndelig verden, og efter den kommer så den guddommelige verden. Martinus lige har skildret i det citat der, som højdepunktet af, hvad der kan lade sig gøre. Men disse verdener, dem må vi jo forstå, de eksisterer jo rent faktisk i form af medvæseners. Disse medvæseners. Ja, resonans. Det de rummer i sig, de er jo båret af væsener, der bærer disse væsener. De er jo båret af væsener, der har disse verdener i sig. Og det harmonerer jo med, at hvis kan man opleve noget i den åndelige verden, så, og det har Martinus sagt mange gange, der er ikke en fast fysisk stabil natur og materieverden, som vi har her, man bare kan støtte sig til. Det har man ikke. Det har man i den fysiske verden, for det er sådan en kravlegård, hvor man skal lære at forstå materie og alt det der. Det har man ikke der. Der har man kun det, man skaber for hinanden. Og så siger han så godt nok i den åndelige materie, men den åndelige materie er jo rent faktisk repræsenteret ved væsenerne selv og deres organismer. Og disse organismer, de har jo de seks legemer i sig, og de kan betragtes som de forudsætninger, man har for at kommunikere det rigtige menneskerige, eller visdomsrigets, eller den guddommelige verdens niveauer. Det er jo sådan set niveauer, der er tale om. Kommunikationsniveauer. Jeg mener, at vi i en tidlig udsendelse talte om, at når to væsener ligesom var engageret i hinanden, ja, at så ville væsener udefra eventuelt kunne se dem, ja, i en materieform, ja, og det, ja, nærmeste, vi kunne komme beskrivelsen, det var sådan en slags nordlysagtige, ja, fænomener. Ja. Nå ja, det er specielt, hvis det er sandhedsvæsener. Hvis det var sandhedsvæsenerne, ja. Og det hænger så med, at de har ikke de redskaber, der skal til for at sende energi ud, fordi det er jo polprincippet, der det handler om, afsendelse og modtagelse af energi. Det vil vi aldrig fragå. Men jeg opfatter det på den måde, at denne afsendelse og modtagelse af energi, den er direkte fra et væsen til et andet væsen, og stopper ikke op i en mellemliggende materie, som den skal så danne til og så videre. Det synes jeg er klodset og uelegant, når det er nok bare at overføre impulsen direkte til væsenet, og så i væsenet direkte frembringe den oplevelse, som det handler om. Men vil der så være noget at se på for en anden? Ja, fordi der er jo kommunikationen imellem dem, og det er energi, og hvis man kobler sig på den energi, det svarer jo til, at man altså aflytter en telefonsamtale ved at sætte et lytteapparat på ledningen, så kan man jo også fordele i den. Altså, men det hele taget, hvis man stiller sig ind på de bølgelængder, så får man automatisk kontakt med det. Det vil sige, så får man selv med sin egen energiudstråling kontakt med de væsener, som det handler om. Telefonmøde er i gang. Ja, for så vidt, ja. Det er et meget godt udtryk. Det er et meget godt udtryk, ja. Hvis vi nu skal afrunde forståelsen af den åndelige verden, så skal vi altså slå fast, at det er en feriekoloni med en indslusningsfase, en særdeles stærk oplevelsesfase, som i første omgang giver stærke følelsesmæssige oplevelser og for væsener, som indeholder en vis form for intellektualitet, også en tilfredsstillelse på det område. Det, der interesserer mange, det er jo så nok også, hvordan man så egentlig kommer tilbage. Og hvem der tvinger en til det, og hvem der... Nå, altså til den fysiske verden. Ja, og hvem der stikker en, et katalog med forældre, man kan bladre lidt i, og hvem der så, og hvordan det i det hele taget foregår. Og der er jo utrolig mange idealiserede, eller mere eller mindre idealiserede forestillinger om det her. Mm-hmm. Men Martinus har jo en meget, skal vi sige, klar... Og egoistisk. Ja, yeah, virkelig sådan, værsgo, yeah, sådan. Yeah. Og der skal vi nok også lige hen, for det slutter jo med den åndelige verden jo. Ja, altså på et tidspunkt har det væsen, vi taler om, der har afgået ved døden, og som har oplevet den åndelige verden som gæst, udtømt sine muligheder for at udnytte den åndelige verdens oplevelsesmuligheder yderligere. Fordi når man har gennemspillet sit eget repertoire af modtagermuligheder, så er der sådan set ikke mere at være i den åndelige verden efter. Og så er spørgsmålet, jamen, hvad sker der så? Ja, der sker i slutfasen dette, at væsenet bliver opmærksom på disse sine egne begrænsninger. På en sådan måde, at det er forbundet med en forståelse af det nødvendige i at komme videre med den udvikling, der har ført det frem til det, det er i dag. I det, det forstår, at denne udvikling kan videreføres på en sådan måde, at det kan komme i besiddelse af endnu højere forudsætninger for at opleve den åndelige verden. Det vil sige, opleve den endnu mere, fordi den rummer jo et væld af muligheder, som væsener har kun fået, det som er de der risenkorn, Martinus taler om, det som et almindeligt jordisk menneske kan få ud af at opleve, at den åndelige verdens samlede muligheder, det er som på håndfuld ris taget fra et helt tog fuld af vågne med ris i. Det kan vel ikke undgå at få en fornemmelse af, at der er nogen, der kunne lidt mere? Jamen det er jo klart, at det bliver det jo konfronteret med hele tiden, fordi alle disse guider der, som er der, altså det er de hjemmehørende væsener, det de kan præstere, og det de kan indvige væsenet i, det er jo på den ene side en vældig
umådeligt betagende oplevelse, men det er jo så samtidig også før eller siden en konfrontation med væsens egen begrænsning, fordi der kommer et punkt, hvor de ikke kan komme længere, hvor de ikke kan forstå det længere, og hvor det ligesom går hen over hovedet på dem, og når det når dertil, jamen så må man skifte bølgelængde over på noget andet, som der så rummer nogle muligheder, og til sidst vil altså mulighederne være udtømt. Men det sker altså i forbindelse med, at væsenet kommer til forståelse om det sande perspektiv for den åndelige udvikling, det befinder sig i, og som den fysiske verden primært er hjemstedet for. Netop fordi det er en verden af stabile materier, hvor man har denne stabile materie som medium mellem sig selv og de andre væsener, og hvor denne materie ved sin stabilitet påtvinger en ligefrem en lang række indtryk, som netop er det, der danner grundlag for at kunne udnytte den åndelige verden, jævnfør det, vi har talt om. Det er jo gennem vores møde med den stabile materie, at vi får alle de erfaringer, som vi så kan spille videre på i den åndelige verden igennem den direkte kommunikation. Derfor er det den fysiske verden, det drejer sig om at komme tilbage til på en sådan måde, at man der kan videreføre den udvikling, der gør det muligt ved et senere nyt gæsteophold i den åndelige verden, at nå frem til nogle endnu højere og større oplevelser af de muligheder, den byder på. Og sådan vil det blive ved, liv efter liv, indtil man når frem til det trin i sin udvikling, hvor man har nået en vis moralsk fuldkommenhed, en vis intellektuel bæreevne, og hvor ens intuition kan træde i kraft og indgå i dagsbevidsthedsfunktionerne. Og når det øjeblik nås, så begynder man at være færdig med den fysiske verden, og kan tage mere og mere meget ophold i den åndelige verden, og det har vi jo været inde på i tidligere udsendelser. Men det er ikke det, der ligger lige rundt om hjørnet for de fleste? Det er ikke det, der ligger lige rundt om hjørnet, og dog er det dog således, at Martinus siger, at for de aller fleste mennesker her på jorden, gælder det, at i løbet af 3000 år, så vil de have nået kosmisk bevidsthed. Og det indebærer jo, at vi må forestille os, at der sker en utrolig proces, en utrolig omvæltning af hele menneskets udvikling. Man må, for at tale et sprog, som de fleste forstår, forestille sig, at mennesket vil komme til at undergå en række mutationer af så omfattende art, at det vil resultere i et helt, helt nyt væsen, end det vi kender som mennesket i dag. Og som både organisk og intellektuelt og emotionelt og moralsk og alt muligt andet, vil være i stand til at leve i den fysiske verden på en måde, der helt igennem er i harmoni med naturen, og som ikke vil føre mennesket frem til at overtræde livslovene på noget som helst punkt. Men indgangen til den fysiske verden, det er jo også en teknisk proces selvfølgelig. Altså når opholdet i den åndelige verden er afsluttet, og væsenet skal træde ind i den fysiske verden igen, og reinkarnere det, altså igen træde ind i kødet, som man kan sige, så er det klart, at det er forbundet med en teknisk proces. Og princippet i denne proces, som Martinus fremstiller den, det er, at de talentkerner, man har i sit skæbneelement, de forbinder sig via de længselsenergier, der er tændt i væsenet igennem dets møde med disse umådelige muligheder, så det bliver klar over, at det ikke kan udnytte, før det selv kommer videre i sin udvikling. Disse længselsenergier og de talentkerner, man har i sig som grundlag for overhovedet nogensinde har været forbundet med den fysiske materie, det vil gå i forbindelse med hinanden på en sådan måde, at der i det væsen, der nu har brug for at komme ind i den fysiske verden igen, vil opstå nogle muligheder for at forbinde sig, og det vil at være på et automatisk grundlag, med en befrugtet ægcelle, der hører til et forældrepar inden for menneskerasen, som i tilstrækkelig grad kan give netop de udviklingsbetingelser, som den pågældende har brug for. Det er jo både fysiske gener, det er karma, skæbne, miljø og hele beduljen. Overhovedet alt, ja. Og det lader sig gøre, fordi skæbneelementet, det opererer på et område i et felt, som man kan sige, det er så at sige uden for tid og rum. Og det gør, at det kan foruddisponere på en sådan måde, at når væsenet bliver født i den fysiske verden, der vil det vise sig, at det er født ind under de for dets udviklingstrin helt ideelle betingelser. Også der, hvor væsenet selv, når situationen er etableret, oplever det som ubehageligt og besværligt osv. Men dengang det var i den åndelige verden og skulle træde ind i den fysiske verden, der er det afklaret på en sådan måde, at det selv ønsker at træde ind under disse forhold, uanset hvor ubehageligt det er. Så det gælder et hvert menneske, når det føler trang til at kritisere sine egne forhold og eventuelt sine forældre osv., at det har selv valgt det hele.